udvidelsen i 1929. Det var DDSG og I-stævne. De danske gymnastikforeninger deltog kun med gæstehold. Stævnet var usædvanligt, fordi en højskole stod for arrangementet på egen grund. Det var Niels Bucks klare hjerne og sikre hånd, der lå bag. Ollerup havde indtil da ikke idrætshal, men i 1934 rejstes en kæmpe hal, og også det stadion, der fik navnet Volden, blev opført i samme anledning. Fane ved fane, hold ved hold, ledere og ungdom, i alt 12.000 deltagere stod opmarcheret på Volden. Finske, norske, svenske og danske, samt et hold med Amerikas stjernebanner. Efter indmarschen var der en kort andagt, hvorefter formanden for DDSG og I, Arndt Jensen, bød velkommen. En prolog blev fremsagt, og derefter blev det nye stadion indviet ved en fornem opvisning af Gymnastikhøjskolens lyseblå sommerelever, ledet af Niels Buch, som sædvanligt med lommen så klædet som dirigentstok. Efter sommerskolen tog amtsopvisningerne deres begyndelse. Svendborg og Odense Amters ældre mandshold lagde for, og var de eneste, der ikke viste Ollerup gymnastik. Senere fulgte Svendborg Amts store kvinde- og mandshold. Kvinderne